FC Roskilde gæstede Skive, men det blev ikke et særligt sjovt besøg for sjællænderne. Efter under et kvarter blev det 1-0. Et hjørnespark af Mikkel Frankok blev mødt af Emil Søgaard, og han hættede uden problemer hjemmeholdet i spidsen. FC Roskilde var på hæle i store perioder, men med 5 minutter til pause var de tæt på en udligning. Mikkel Thyssen lagde bolden tilbage til Mikkel Nør, men Emil Kopperup diskede op med en fantomredning, og Skive holdt føringen til pausen. I anden halvleg fortsatte Skive-dominansen, og det gav udbytte efter lidt over en times spil. Igen var det et hjørnespark, der blev afgørende. Lidt tilfældigt endte bolden hos Mikkel Frankok, der kunne stange læderet de sidste centimeter over stregen til 2-0. Derved blev det, og Skive hentede 3 vigtige point efter en fornem præstation. HB Køge, FC Helsingør og Skive fik sejre, og det betyder noget overraskende, at de 3 hold har sat sig på de 3 øverste pladser. Det er ganske bemærkelsesværdigt, men det er endnu mere overraskende, at de 2 hold under stregen er 2 af favoritterne til oprykning i skikkelse af Hobro og Vendsyssel.